vilde kræ. Non-stop i flere uger. Lad os åbne sluserne og finde et sted, vi kan sætte den... Dag til kræ-eventyr. Beklager, Chris. Hvad skal vi lave lidt justering? Det kan forbedre krækraftdragterne. Min vest, mine handsker og min... Mod perlehønebaskeren! Hvem ved, hvor de gemmer sig? Bare rolig. Jeg ved, hvor... Wow! Der er en kæmpe bølge på vej imod os! Jimmy! Den rammer os om 5 sekunder! Hvor er de alle sammen henne? Til overfladen! En tortuga-ansigt! Wow, jeg troede, jeg aldrig ville komme op igen. Og så løs det her. Hvad? Hey! Ja! Et træ... nej. Okay, den gode nyhed alene. Den gode nyhed er, at jeg har min redningsvest på. Okay, det var bedre. Den gode nyhed er helt alene. Det nok være mig. Jeg svømmer dig ind. Hvad? Er det bare at komme op? Jeg gør det. Jeg har brug for en lille slurk af gangen. Jeg må ikke... Jeg tror, at jeg ser syner. Nu du... Fordi jeg er på jorden, fastlandet, og du er på vand! Jeg ser altså syner. Ingen skygge. En båd ud. Hey, jeg har en idé. Perlehønebasker væk! Jimmy? Det er joystick. Væk herfra. Nå ind på land og hente hjælp. Nu! Alle de steder, man kan strande. Jeg kan ikke engang klatre væk herfra. Jeg tror, jeg kan se noget bevæge sig. En lille havfugl, som er en langdistanceflyver. Ja. Se lidt, hvor den... Hey, vent, hvor skal du hen? Jeg har ikke en søpapegøje. Hvad? Hey, du er tilbage, Pappe. Hvad har du der? Wow, det er ret sejt, at du kan holde så mange, så du kan holde en masse fisk. Jeg er søpapegøjekræfter og flyve og hente alle de andre. Hey, det ligner Team Vilde Kræs potetegn. Der signalerer. Jeg er nødt til at komme derhen. Der er måske lige nok strøm på beredskabsbatteriet. Gå væk herfra. Jeg håber snart, jeg bliver fundet. Ja. Hvad? Sluk for motoren! Sluk for den! Sluk for den! Har den nok strøm til at bruge... godt. Aviva, jeg er så glad for, at du fandt mig. Der er et kræ i de her huller. Okay. Shh. Derinde. Helindo. Aviva, mød Pappe. Jordpapegøje, der ikke engang kan flyve. Hvordan kan han ikke... Og det er den helt rigtige til at redde os. Det forstår... Kraft! Kom nu, Aviva. Men kom nu, programmer det.
Jeg ved ikke, Martin. Jeg kan stadig ikke se det. Wow. Ja! En søpapegøje er en lille hav, mens den leder efter store stimer og små fisk, som vandet og fanger fisk med sit næb. Og så dukker han op på over flere fisk. Og han gemmer dem i sit særlige næb. Hvilket særligt næb? Kan du se søpapegøjens store papegøjeagtige næb? Ja, naturligt savtakkede kanter. Jeg kan godt se, at det kan holde på fiskene. Det er sådan, søpapegøjen bærer føden tilbage i sit næb. Hvorfor er han nødt til at bære så mange fisk? For at kunne give sin mage, som bliver... Du skal hedde... Programmere søpapegøjekræfter. Hej. Virkelig nogle imponerende krækræfter. Jeg håber, der er nok til at finde de andre. For snart jeg bliver fundet. Klatre. Jeg må i gang. Måske kan jeg godt klatre væk fra den her ø. Ja. Godt, jeg har Aktiver søpapegøjekræfter! Ja, de her små korte vinger er perfekte til at svømme under vandet med. Vi må redde team. Det er ret nemt at være i. Det er fordi, det er perfekt designet til at bære ting. Søpapegøjer går så sjovt. Juhu! Så skal team... Det ser også godt. De skal kunne se små stimer af fisk i vandet. Hold ud, Cookie. Vi er på vej. Skynd jer! Hun forsvandt. Dyk, Martin, dyk! Er du okay, Cookie? Bejnet mod bunden. Det kan vi ikke gøre noget ved nu. Vi er nødt til... Virkelig hårdt at være skibbruden. Det behøver du ikke at fortælle mig. Ja, hvad laver du her? Ha, vent lidt. Men på edderkoppe-abe-manér. Der! Wow, søpapegøjer har virkelig... Ah! Joystick! Hvad sker der? Bare rolig, du er okay? Ja. Nå. Jeg har aldrig klatret op i skyerne før. Jeg kan løbe på skyerne. Det ser ud, som om han går i søvn. Eller løber i søvne. Gris i sky. Det var bare en drøm. Hey, brormand! Virkelig sejt. Grebet! Ja. Samlet igen. Sådan! Hip, hip, hurra! Kan du se dem? Nick! Jo! Nu er de her. Okay, Cookie. Hail hip. Sådan! Eventyrene! Det var virkelig sjovt at være på eventyr med dig, Pappe. Tak for al din hjælp, makker.